I skal vælge Fyns Sommerland til jeres teambuilding og personalefester. For her får I en aktiv dag i naturen med store fælles oplevelser. Vores teambuilding vil sammentømre jeres team og sætte forskellige kompetencer på prøve. I samarbejdsjagten er humøret højt hele vejen igennem, samtidig med at hver opgave har et nyt fokus. Læg den rigtige strategi og følg den. Hvor god er jeres kommunikation? Hvem indtager hvilke roller, når det spidser til? Og sådan fortsætter det med op til 6 forskellige opgaver. I Archery Attack kan ingen gemme sig, og selv kontormus engagerer sig fuldt ud i dysten. Her handler det om at lægge en bedre strategi end modstanderen, og om at give den gas. Der er garanti for grin og gode historier. I svævebanerne kommer I 17 meter op i luften bare til at starte med, og det kræver en modig personalegruppe, hvis alle skal med igennem de 1,5 kilometer svævebaner. Og så kan man altid runde dagen af med fri leg i sommerlandet. I kan få noget at spise i det omfang, I ønsker det, fra morgenmad til eftermiddagskage og fra en simpel frokost til den store grillbuffet. Mulighederne er mange, og uanset om I er 20 eller 200, lytter vi til jeres ønsker.